Andersen, og velkommen til den her vlog. Den liste lige der, den skal jeg have lavet i løbet af dagen. Der står sådan, at jeg skal redigere en vlog, jeg skal filme en vlog, så skal jeg tage køkkenet, jeg skal ud op på mit værelse. Der er sådan nogle forskellige ting, jeg lige skal have gjort i løbet af dagen. Senere, så skal jeg op og træne ben med min bror. Han er begyndt at træne lidt smule, så skal jeg lige tæske ham igennem med en lækker bentræning. Prøv at regne med at give nogle tips til begyndere, der gerne vil... Ja, man kan sige tips til begyndere og bentræning. Da det giver god mening, da min lillebror begynder, jeg giver nogle tips til bentræning. Så, men først skal vi lige vare os. Jeg kan allerede fortælle nu, at det bliver nok ikke den laveste weigh-in, jeg har haft. Og det gør det ikke af den grund, at i går der spiste jeg nok over mine kalorier. Man kan ikke sige, at der var en grund til det, men sådan jeg skulle hjem i går, og hun skulle flyve hjem, så havde jeg købt en billet inde på SAS, noget med SAS Youth eller Ungdom. Men når man skulle logge ind, så jeg logger bare ind på min bror, og jeg selv har, og så skrev den automatisk mit navn på billetten, hvor vi normalt er vant til, at man selv skal skrive navnet på billetten, når vi køber billetter til toget. Så det, der så skete, det var, at hun gik op igennem, hun lavede tjekket på sin taske, over i baggage drop også. Så kommer hun igennem security på den, det boarding pass. Men da hun skulle flyde, kunne hun ikke komme på, fordi det var mit navn, der stod. Så enten kunne hun betale 600 kroner for at skifte navn på billetten, eller vi kunne købe en ny til 549. Så jeg var nødt til at købe en ny billet til hende. Så det koster mig en masse penge, og det koster sammen en masse tid. Så ja, det var sådan lidt... Jeg sad herhjemme, jeg havde ikke spist ordentligt. Jeg havde spist proteinpandekager til morgenmad. Som man kan sige, det eneste måltid, jeg har fået, så jeg drukket en energidrik. Og så inden kl. 17, der drak jeg en proteinshake. Og så fik jeg fuck, og så spiste jeg en masse kalorier der, og så jeg var mæt. Fordi jeg havde gået igennem dagen, og var ikke mæt på noget tidspunkt. Jeg var stresset over, hun først lige der var kommet igennem. Så det skal i hvert fald rejse. Okay, jeg snakker lang tid. Der står 70,5. Utrolig overrasket. Det er 1,3 kilo mindre end min laveste weigh-in. Fordi jeg ikke føler for så meget andet, så den lille juvel, der står deroppe, leger en morgenmad. Regner med at spise til en lille af det til morgenmad, bare for at komme i gang. For jeg føler mig ikke utrolig sulten lige nu. Men jeg vil gerne i gang med arbejdet, men jeg vil samtidig også gerne have bare en lille smule i maven, så jeg ikke sidder og efter halvanden time føler mig sindssygt sulten, og bare mit arbejde der bliver sådan noget. Halv dårligt, halv fokuseret. Møg. Så vi tager lige en 30-40 gram af det der. Bare for at få nogle hurtige kalorier. Og så regner jeg med, at jeg om en 5-5 minutter til en time tager en hurtig protein sæk lige for at få noget protein. Første måltid består af 40 gram lejemormad og 100 gram minimælk. Macros på dette måltid vil være 7 protein, 35 gram kulhydrat og 3 fedt. I dag bliver en form for full depth eating. Ikke så meget in-depth på alt det mad, jeg spiser, men jeg viser i hvert fald macros på hvert måltid. Og til sidst, der viser jeg mine samlede macros, så jeg ikke så kan se, hvad jeg spiser for de macros. Pilt min macros. 180 fedt, 265 kulhydrat eller 275, i hvert fald imellem de to, og 50 fedt, eller 60, nej, og 60 fedt. Det kommer at stå lige her, eller der, så der kan I se dem. Så det er min macros for i dag, og så kan vi se, hvor tæt på vi lige kan frem den. Færdig med. Først et arbejde, det vil gøre noget, det vil tage en protein shakes. Så vil jeg lige tage køkkenet, og så vil jeg hygge mig lidt med det. Så skal jeg lige snakke med min bror om, hvornår vi tager op og træner i dag. Fuck, jeg er høj! Yes! Jeg skal snart have fat i noget nyt, kan jeg se. Der er ikke sådan utrolig meget tilbage. Fuck. $30,000. Nu shake the bitch up. Macros på denne shake er 33
protein, 15 kulhydrater og 3 fedt. Det vil lægge mig på 40 protein, 50 kulhydrater og 5 fedt. Og så kan vi se, nu er der klokken 11, så har jeg stadig masser at arbejde med. Det regner med at gøre, hvad hedder det, efter træning, der tager jeg de der XL shakes med 50 gram protein og 2 gram kulhydrater, fordi jeg er med i All In i den her måned, og det sikrer mig lidt det der push mod min protein. Så der har jeg lidt baghovedet for, til hvad jeg skal spise. Der er 295 kalorier i sådan en. Så jeg skal bare lige huske, man skal have det huske i baghovedet, hvis man har noget sådan i fremtiden eller senere på dagen. Man ved, man skal indtage, for man ved, man rammer sine macros. Så skal man lidt i hovedet i forhold til, at man ikke begynder at spise sindssygt meget protein herhjemme, så man er med at spise 40 gram over eller 20 gram over. Le fucking savior. Til folk, der siger, at man ikke skal drikke light sodavand. Bare lad være. Det er blevet modbevist, alle de der dårlige ting, så det... Men I må godt drikke light sodavand. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil sidde og redigere en video. Og så kan man se, det gør jeg siddende i min seng. Varmer lige min fuser hernede. Den er lidt koldt, men det er dejligt med noget frisk luft i det. I det dejlige vejr. Men det jeg har tænkt på, det er at få et skrivebord. Så i stedet for at have mit tv-bord der med min tv, eller mine bøger, min PlayStation og alle de der ting, så køb et skrivebord i stedet for. For jeg kan huske, dengang jeg ikke havde en computer. Der sad jeg på min lillebrors computer og redigerede, og han har et skrivebord. Han har sådan stationær, men det vil være lige meget, så længe jeg har et bord at sætte min computer på. Men der kan bare mærke, at jeg fik lavet meget mere. Der var meget mere fokus. Jeg ved ikke, om det var skrivebords skyld, eller hvad fanden det var. Eller det var bare mig, der havde lidt mere fokus der. Men jeg vil utrolig gerne have et skrivebord. Så hvis I har nogle... hvis jeg har et stående. Hvis jeg har et godt link til et eller andet på DBA. Eller et godt et på IKEA eller en anden hjemmeside. Så må I bare gerne skrive det i kommentaren. Eller skriv mig en mail i mailen, der står i description. Det vil gøre en lille dreng rigtig glad. Lille dreng. Virker det? Nu har vi som sagt fået rullet op på værelset. Det er jo super. Det var dejligt. Det tog kraftigt lang tid. Jeg var nede og støkkede sådan om bag min seng, og jeg skulle rykke det, og der var ting i vejen, og det var bare persiterende, men det gik sgu meget godt. Indtil videre i dag har jeg kun fået 420 kalorier, hvilket ikke er særlig meget. Det er også derfor, jeg føler mig lidt smule sulten. Klokken også, så det er 2:45, det kan jeg ikke se overhovedet. Men det jeg vil gøre nu, det er at lave det, jeg tror bliver mit pre-workout meal, så derfor bliver det også forholdsvis stort. Jeg regner med at lægge det på omkring 600-800 kalorier. Så efter træning skal jeg som sagt have den der shake. Og så fordi faktor er lukket, var jeg nødt til at købe mad til 2 dage i gang, så jeg har lavet, man kan sige, i mit hoved har jeg lavet 2 måltider. I dag skal jeg have svinekoteletter med en slåelsesalat, og så en lille smule pasta til, tror jeg. Det kan jeg jo skulle sige. Vi skal lige tænke i forhold til, hvor mange makroer jeg har tilbage. Kan jeg jo regne ud, hvor meget ris jeg skal have, hvor meget svinekoteletter jeg skal have, hvor meget salat jeg skal have, hvor meget sovs til siden jeg skal have, og alle de der ting der. Men det kommer jeg til at kigge på senere, når jeg kan se, hvor mange makroer jeg egentlig har tilbage at arbejde med. Det håber jeg, forstår, hvad jeg mener. Her er hvad jeg regner med at spise til. Frokost. Jeg tager en banan. Med noget jordbær, så laver jeg 2 af de her rummils boller med noget kylling og en lille smule smør. Så regner jeg med at drikke et stort glas vand til det, eller sådan noget Cavalry Cereals. Åh, det bliver lækkert. Dagens frokost ser rigtig dejlig ud. Vi har 2 rummilsboller, så har vi 6-10 stykker kylling på, så er der i alt 10 gram smør på alle 4, man kan sige halve. Så har jeg 100 gram jordbær, så har jeg ca. 140 gram banan. Selve hele bananen vejer omkring 213 gram, tror jeg det stod. Og det er ca. 130-140 gram actual the banana. Så det her, det bliver forresten og nok også pre-workout meal. Macros for det her meal. 34 gram protein, 95 gram kulhydrat og 12 gram fedt. Ripping that old school Guma apparel. Er du klar, Mathias? Mhm. Ja? Sindssygt. Det går nok. Vi har gjort mixer til dag. Vi vender lige rundt. Kom i en fælde. Ekstra. Så
660 mg. Den tager vi sammen. Jeg vil lige ned og holde ud om der, fordi... Nostalgi. Sådan. Den her. Sammen med sådan en lækker en her. Kraften er stadig sætter her. Skal, skal ikke. Så må jeg så træne, jeg går lige baglæns, fordi det er den eneste måde, jeg kan få lidt lys på. Men vi skal også træne benet. Jeg skal bare forhåbentlig få at filme mig så meget som muligt. Jeg får nok Mathias til at lave nogle lækre vinkler. Så kan det faktisk godt være, at vi både filmer hele set og så små gule vinkler. Og så laver det til to separate videoer, hvor den ene video med det fulde set forklarer nogle tips og tricks, der begynder til bentræning. Lige her i min seng, yes. Og så finder jeg lige ud af, at jeg glemte at tage den der XLF-shake. God fucking damn it, mand. Det betyder, at jeg skal i gang med at drikke en kæmpe protein-shake senere. Men nu skal vi i hvert fald have noget aftensmad. Så vi kan lade dig en slåelse-salat, og så et eller andet. Vi finder ud af det. Det er i hvert fald pisse lækkert. Det her er, hvad vi har op og hold hej, det her er, hvad vi har arbejdet med. Der er lige noget tomatslåelse her med et streg for chili. Så har vi en avocado og salat. Og så har vi 250 gram koteletter her. Den vil jeg stege på panden med en lille smule af det her Holms ekstra jomfruolivenolie spray. Så vil jeg lave en salat af det her. Noget avocado og salat. Og så er der sådan en lille chili dressing, I guess, herinde. Jeg ved ikke, om den ligger derinde under. Og så vil det her være ved aftensmaden. Så sprayer vi lige den her the fuck up. Det gør vi faktisk ikke nu, for jeg skal lige varme panden op lidt smule. Vi har fået mixet og salaten, så nu mangler vi bare en lille smule, eller resten af, hvad for den her sovs. Så putter jeg en lille smule salt. Så drizzler vi lige lidt citron over også. Og så skulle den være meget godt. Og så steger vi lige ved la cartelette. Så er aftenen var sgu da færdig. Jeg tror jeg nok, jeg skulle have mixet den ind i selve saltagen først, før jeg puttede avocado og salat på, men det går nok. Goddammit. Det gik helt okay med at få det ind i, så nu sprøjter vi lige en lille smule citron på og en bitter salt, og så er vi, så er vi klar. Hvordan er sådan der. Hvordan er. Nu skal de batches på. Som en lille døvelse, så tager vi 30 gram af den her meget, man kan sige, low calorie slash også light slash fedtfri faktisk velostressing. Macrosen er faktisk helt okay. Under 0,5 gram fedt, 15 kulhydrat og 1,5 protein. Så en lækker dressing. Og så tager jeg, det så jeg, 35 gram af. Og så tager jeg 20 gram mayonnaise, fordi min fedt er rigtig, rigtig lav i dag. Og det er sådan en god måde at få nogle gode fedtstoffer, da det er olie. Mig lige så lavet af, så yes. Så er det kommet ud af en dejlig bad. Yes. Nu vil jeg lave en lille protein shake, som jeg slutter aften af på, så bagefter det vil jeg gå ind og redigere. Og det tror jeg er det sidste, jeg vil gøre i dag, så jeg hopper i seng. Så i morgen, spændende dag i morgen, jeg skal træne med Jan. Jan fra Fitness, hvis du kender ham. Han har en også en YouTube-kanal,
link i la description. Han er lige blevet ambassadør for Repeat Fitness, hvilket er super, super cool. Så der skal vi over træne i morgen. Vi skal lave en collab. Det kommer forhåbentlig ud som den næste video efter den her, eller den næste efter den næste, hvis jeg står, jeg mener. Men ja, proteinshake reagerer. Spændende dag i morgen. Det bliver fedt. Men det er egentlig bare, kan jeg sige, det er mange tak, fordi det gav os med jer.